Jeg har rigtig store forventninger faktisk. Jeg ved ikke rigtig, hvad fanden ordet helse egentlig dækker over. Det ser jeg frem til at finde ud af. Har du slet ikke nogen idé om, hvad helse er? Altså, hvilke ord forbinder du med helsemesse? Når jeg tænker helse, så tænker jeg på sundhed. Jeg tænker massage. Jeg tænker også lidt sådan, at det har noget at gøre med noget overtroisk på en eller anden måde. Det er ligesom det, jeg umiddelbart tænker om ordet. Vil du gerne ud og have noget massage på helsemessen i weekend? Altså, hvis jeg får tilbudt en massage, så vil jeg selvfølgelig ikke sige nej. Det er da helt sikkert. Hvad er din yndlingsmassage? Jeg tror, min yndlingsmassage, det er nok bare sådan en god gammeldags rygmassage, hvor man ligesom kommer hele vejen rundt om ryggen. Hvor langt skal den gå ned? Ej, den skal nok stoppe ved... den skal nok stoppe, du ved nok godt, hvor den skal stoppe. Altså, nok lige ved lænden deromkring.